Hej alle sammen, det er mig, Sarah igen, og i dag tænkte jeg, at jeg vil lave et agtigt haul, på grund af at jeg lige har været i Ballerup-centret i dag, så ja. Så lad os bare komme i gang. Det første jeg har fået, det er den her Mush t-shirt, holy shit. Den her trøje, og det er sådan, den sidste Mush på, og den er gul, ja. Og den koster, hvor meget koster den? Den koster 350 kroner. Og den er fra Kings and Queens, ja. Og ja, det er den, jeg har fået. Og så har jeg fået sådan noget agtig foundation. Jeg må godt, jeg er ikke sådan lige den der alder, hvor man bruger det, men jeg får det bare, så ja. Så det her, det er sådan noget Fit Me, og det her 110, åbenbart det er en farve, sådan cirka. Jeg har ingen idé, men ja. Og så har jeg fået sådan en agtig øjenvippebuer, og det er sådan min helt egen, sådan jeg brugte den i dag, den er sådan helt sleek. Sleek, det er sådan en agtig pro. Her er sådan en agtig æske for den. Ja. Og så har jeg fået sådan noget primer. Sådan noget før man putter på, sådan det man starter med. Ja, så jeg sætter ud, det er Master Prime. Og det her, det er farve 10. Det er åbenbart en farve eller sådan noget. Der er sådan lidt farve i, når man putter det på. Så ja, det var bare sagt i farve nummer 10 åbenbart. Og den er fra den her, den er fra Maybelline New York, og det er den her også. Og den her er fra Normal. Ja. Og så har jeg endnu en ting. Det er sådan en agtig set it up. Det er sådan noget, det er sådan noget, hvad nu det hedder, setting powder, tror jeg det hedder. Den er fra W7, og den er faktisk fra Normal. Ja. Ja, det her, det er børsten. Den er også fra W7, men den er fra Normal. Og æsken, eller ikke æsken-agtige ting, der var lige her. Ja. Det er sådan en agtig eyeshadow brush. Tror jeg nok, det hedder, ja. Og så har jeg også fået sådan en agtig styling gel, som jeg faktisk går på lige nu, på grund af, jeg kan bare godt lide at have den på. Jeg fik det også den her i dag, den er også fra Normal. Ja, der er rigtig mange ting her fra Normal, på grund af, jeg synes bare, at det er en god, altså det er bare et godt sted. Og de har alle mulige forskellige slags ting, så ja, det er derfor jeg er der hele tiden. Og ja. Og så fik jeg også noget, noget mere face mask. Og bare lige den her, den koster 48. Det er faktisk ret billigt i forhold til, den kommer helt fyldt. Jeg har lige brugt den 2-3 gange. Ja. Jeg har lige brugt den en gang, sådan lige her. Så ja. Ja. Og så har jeg fået sådan en lille agtig, sådan en lille slikting, tror jeg det var. Sådan en lille chokoladekiks ting. Jeg ved ikke helt. De koster sådan 4 kroner, så jeg tog den bare. Ja. Og så fik jeg selvfølgelig også en lækker cola. Ja. Fik en lækker Coca-Cola. Ja. Så det var faktisk det, jeg fik i mit haul i dag. Ja. Så jeg bare sige, vi ses på næste søndag. Og ja.